så er det rigtig blevet tid til at prank igen, hva? I, hvor jeg glæder mig. Inden den her video lige starter, så skynd jer lige at smide et kæmpe like på videoen, hvis I gerne vil se flere prank wars episoder. Og ja, så skal vi simpelthen lave en sjov prank i dag, som jeg har ved lave i nogle dage nu faktisk, og det er endelig i dag, at vi skal lave den. Jeg glæder mig mega meget til det. Hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og abonner. Ja, det kunne være mega nice, hvis I abonnerede. Det kunne det nemlig. Og lad os så egentlig bare komme direkte i gang med videoen. Og piger, så har jeg simpelthen fundet noget ned i en mine, og jeg ved ikke helt, hvad det er, fordi jeg har aldrig nogensinde set det før. Jeg aner ikke, hvad det er, men det er simpelthen en dør med en knap på, og det ser ud til, at der er en villager derinde. Jeg kunne høre den for afstand af, fordi jeg var nede og mine efter nogle diamanter med min nye mining turtle. Og så har jeg simpelthen fundet den her dør her i en mine, og jeg aner simpelthen ikke, hvad der er derinde. Jeg synes, at vi skal undersøge den sammen. Den er inde i en ravine faktisk, som jeg kan se. Og jeg har lige været derover. Jeg kom ligesom op hernede fra, men jeg simpelthen fundet den her dør, og jeg kan høre, der er en villager derinde. Jeg synes, vi skal prøve at tage et kig derinde, så jeg smadrer den her dør her. Og det er en arkeologi arkeologist. Okay, så emeralder for diamond. Og hvad gør den? Okay, man kan få en hat. Vent lige lidt, hvordan får vi emeralder? Det er med bone. Eller, okay, hvis vi har bone, så kan vi få emeralder. Det er faktisk mega godt. Så hvis vi laver nu skal jeg lige tænke mig om, hvad har jeg herinde? Jeg har forresten mega meget herinde, det vil jeg også vise jer i den her video her. Den der mining turtle, den har ligesom været i gang i noget tid, og den har altså skaffet mig 22 diamonds, så den er sådan rimelig god. Jeg ved ikke, der er en kiste. En tom kiste. Okay, selvfølgelig er der en tom kiste. Nå, og så er der altså en seng. Jeg tror lige, at vi sætter den her dør ned igen, fordi at ham der, han kan altså give mig en arkeolog hat, og den kunne jeg godt tænke mig. Lige nu så har jeg en witch hat, som I kan se. Den har jeg fået fra en heks, fordi jeg nakkede den, og så droppede den simpelthen en hat. Men vi skal altså lige ned her igen. Jeg lader ligesom om, at jeg ved ikke, hvad jeg lader som om. Men i hvert fald, så er den her, den dør der, den skal vi altså bare lige huske. Hvad hedder det? Jeg løber altså lige over. Nu skal jeg lige se, hvilken retning er min mining turtle. Hvor kom vi fra? Vi kom hernede fra, tror jeg. Hvor at den er. Det er jeg ret sikker på. Jeg skal lige prøve at løbe op til min mining turtle i hvert fald og se, om den har fundet noget nyt. Fordi den har ligesom været i gang i noget tid, og vi har lige stået her. Jeg har lige lavet en intro og alt sådan noget, der er fancy. Så nu må vi lige se, hvor langt den er kommet. Okay, den har minet et godt stykke, kan jeg se. Lad os prøve at se, hvad har den fået. Den har fået jeg troede det var diamond. Den har ikke, hov, nu skal jeg ikke sætte sådan en der. Den har fundet noget iron. Okay, det er ikke rigtigt det vildeste, den har fundet indtil videre. Jeg tror bare, vi skal lade den køre. Den kan bare køre i noget tid i hvert fald af sig selv. Og så kan vi komme ned og se til den i slutningen af den her episode, tænker jeg. Men i hvert fald, inden den her video også lige kommer alt for godt i gang, så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, som har abonneret, så skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonner-knap, trykke på den og trykke på klokken lige bagefter. Og så har man altså muligheden for at poppe op og få et du er tæt på at falde ned i lava. Oh my god. Det var godt, jeg stoppede, fordi jeg hænger nogle bukser på. Altså, hvilken Minecraft-spiller har ikke nogen bukser på? Nå, i hvert fald, det har jeg ikke. Men det, jeg var i gang med at sige, det var, at man kan altså abonnere, hvis man har lyst til at blive dagens subscriber. Det har man selvfølgelig, så skynd dig lige ned og abonner. Det kunne være mega fedt i hvert fald at have dig med. I går, der uploadede jeg faktisk også en video, hvor jeg går på hænder. Eller hvor jeg ligesom lærer at gå på hænder på en, uge. Og det var mega udfordrende faktisk. Det er fordi, at mig og Alexander, vi har sådan en ugentlig udfordring hver. Og vi skiftes ligesom til at have en udfordring. Og det er altså en ny serie, som jeg starter sammen med Alexander. Første episode, det var hvor, at jeg lærte at lave backflip på en uge. Eller i hvert fald prøvede. Og den anden episode, det var altså på Alexanders kanal. Han har lært at lave ballondyr. Og det var mega, mega udfordrende. Eller det var det faktisk ikke. Eller jo lidt, fordi at han skulle lære at lave alt muligt fancy. Og han blev faktisk mega god til det. Så den kan I selvfølgelig også hoppe at se. Og i går, der uploadede jeg simpelthen en video, hvor jeg lærer at gå på hænder på en uge. Og den var det var faktisk sjovt. Det var en virkelig fed udfordring, og jeg lærte faktisk at gå på hænder. Så den er i hvert fald et kig værd. Så hvis I også har lyst til at lære at gå på hænder, så kan man altså lære det på en uge. Det kunne jeg i hvert fald. Så hop da i hvert fald ind og se den, hvis I har lyst til at lære det eventuelt, eller hvis I har lyst til at se, hvordan jeg lærte det. Det var faktisk i hvert fald en rigtig sjov video. Hvordan kommer jeg lige tilbage? Det var her. Okay, sådan der. Jeg har faktisk ikke været oppe i lang tid. Det er det første gang, jeg ser dagslys i lang tid. Oh my god, nu skal vi simpelthen op. Og vi skal simpelthen pranke en person i dag. Og jeg tror, at den person, vi pranker, det bliver enten Mr. Spyplant eller Festaben, tror jeg. Fordi jeg ved ikke helt, hvor de andre har base. Og nu har vi allerede pranket Trier, og vi har pranket den mand i el. Og jeg ved ikke, hvor Kompikin bor. Jeg ved ikke, hvor MC Kidbro bor. Det er også nat, kan jeg se. Men jeg ved, hvor alle andre bor. Så jeg tænker, at vi skal have pranket Mr. Spyplant eller Festdamen i dag. Jeg tror faktisk lidt, Mr. Spyplant kunne være sjov at prank. Det tror jeg. Men er der en online? Vent, den mand, de er online.
Lol, det havde jeg slet ikke set. Han er FK, kan jeg se. Oh my god, jeg så slet ikke, han var online. By the way, jeg har fået sådan en her Waystone her. Det fik jeg jo i det afsnit med, nej, ikke med Spiderman. Med festdagen, hvor at vi ligesom satte sådan her op. Og der har vi hans base her, som vi kan komme mega hurtigt over til. Wow, han lavede sådan en der. Okay, jeg fatter simpelthen intet af alt sådan noget der. Det er Tinker's Construct, men det er vist noget med, at så kan man smelte sine ting om til andre ting. Ja, det lyder super smart. Jeg kan ikke forklare det særlig godt, men han har faktisk en rimelig sej... Hov, han har slime blocks. Okay, det ved jeg ikke lige, hvorfor han har. Men har han en smart måde sådan at komme op og ned på... Okay, der er langt ned, men han bor i hvert fald over en mose, og det her det er simpelthen festdamens base. Han har også sådan... Jeg har slet ikke været i Nether. Ja, det her det er første gang, jeg kommer i Nether nu. First time in the Nether. Let's go. Jeg håber, at det er en Nether-portal, det her. Lad os lige prøve at tage et kig. Okay, Nether ser simpelthen sådan her. Lol, hvad er der inde i Nether? Der er også inde i Nether jo. Wait, det her det er første gang, jeg er inde i Nether. Hvorfor har vi egentlig ikke lavet en Nether-portal endnu? Det er jo mega dumt. Jeg kan lige komme i level 30 måske egentlig med det her. Der er mega meget quartz, kan jeg se. Og det er også godt at have quartz, så jeg tror lige, vi tager nogle quartz i hvert fald. Og lige kommer i level 30. Ej, jeg blev ramt af et eller andet. Vent, hvad? Hvad? Hvad er det? Det er en rev! Hjælp! What? Ej, den skadede meget. Vent, vent, vent. Okay, det her har jeg simpelthen ikke lyst til at være en del af. What? Jeg kunne have været død af det der. Ej. Ind i portalen igen. Jeg skal ikke i level 30. Det bliver altså en anden dag. Jeg har ikke engang noget armor til det her. Den kommer sikkert efter mig. Okay. Det er lidt nøjere end det her. Kom så. Vi kan godt komme ud igen. Jeg skal simpelthen ikke være henne i Nether. Det gider jeg virkelig ikke det her. Nå, men det var i hvert fald festdamens base, og jeg ved ikke helt om det er ham vi skal prank eller om det er Mr. Spyplan. Jeg tænker lige vi skal tage et kig på Mr. Spyplans base. Hvor er den der Waystone henne? Vent, hvad? Wait, nå, den er her. Okay, godt nok. Jeg troede lige at den var gone. Hvad hedder det? Det kunne være mega fedt hvis alle de andre medlemmer også fik sådan en Waystone, så kunne vi bare teleportere frem og tilbage til hinanden. Jeg tror, nu skal jeg lige hurtigt have noget mere mad inden jeg løber ud på jagt. Eller ikke jagt, men jeg skal jo lige over og se, hvordan Mr. Spyplans base er, om han overhovedet har fået lavet noget. Jeg håber lidt, han har fået lavet noget. Har jeg slet ikke noget mad overhovedet? Altså, som i overhovedet ikke noget mad? Vent lidt, hov. Heller ikke der. Hvad med ind i ovnen? Please sig, jeg har sat noget. Altså, har jeg ikke tænkt bare lidt langt og tænkt, det kunne være smart lige at smide noget ind i min ovn? Ja, altså, jeg har kun én bøf. Det er sådan lidt nederen. Jeg har da bare slagtet mega mange kvær, jeg ved ikke helt, at der må da være noget råt kød et eller andet sted, som jeg lige kan smide. Altså, jeg har en kylling. Er det seriøst det? Har jeg ikke... Åh, mand. Det er altså også bare det værste ved Minecraft, det er, at man hele tiden skal tænke på mad. Øv. Jamen, det har vi simpelthen ikke. Vi har ikke noget mad. Okay, så hvad gør vi så? Skal jeg slagte... Wow, har jeg så mange kvær? Vent lidt. Okay, ved I hvad? Vi får lige hurtigt nogle... Vent, har jeg noget ind i dem her? Nej, okay. Vi får lige nogle flere køer allerførst. Har jeg ikke... Okay, jeg må have weed. Det har jeg også, men ikke særlig meget. Ja, ved I hvad? Vi får lige nogle flere køer, og så slagter jeg nogle af mine køer. Det tænker jeg. Det må være det. Og så kan vi lige sætte det ind. Hov, der er også køer dernede. Vent lidt, det skal jeg lige tjekke op på. I mellemtiden... vi slagter lige lidt køer her. Bare lige lidt. Bare så vi har noget at løbe på i hvert fald, tænker jeg. Og så kan vi lige løbe over til Mr. Spyplan bagefter. Vi har simpelthen fået noget mad nu, og jeg tænker, at vi løber over lige og tager et kig på, hvad Mr. Spyplan har fået lavet. Jeg kan se, der er noget op på mappet her. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille, men det ligner i hvert fald, at han har fået bygget lidt mere. Wow! Okay, han har da fået lavet lidt. Nu tænker jeg lige, vi løber over og tager et kig på det i hvert fald. Han har fået lavet nogle gange ud til, jeg ved ikke lige, hvad det skal forestille det her. Men jeg er altså ret sikker på, at det er her, hvor Mr. Spyplan bor. Inden vi lige laver pranken, så skal jeg altså lige hurtigt tjekke hans base ud, tænker jeg. Og I ved altså ikke engang, hvad det er for en prank endnu. Men det kan jeg lige forklare jer her om lidt. Hvad i alverden er det her? Birch planks? Okay. Og der er nogle guldkister. Vent, de har mere plads, har de ikke? Jo, det er mega smart med sådan nogle kister. Og hvad har vi her? Coal generator. Okay, og den giver så... Double Crusher, Furnace Generator. Okay, hvad gør en Double Crusher? Okay, så den kan lave... Ah, det er jo smart. Den kan crushe alle sådan nogle ting her og lave flere items, end hvad man plejer at få, så man får flere ressourcer. Okay, det er smart. Lapis Lazuli over, og så Crush Coal. En kul over, det bliver til 3 kul. En Block of Coal, og det giver god mening. Ellers kan man jo få endet, men quartz og... Vent, hvad med diamond ore? Vent, er der diamond ore et sted? Diamond ore bliver til 2 diamond... Man kan fordoble sine diamonds her. Men så... Ej, det er lidt... Det er bedre med fortune så. Men hold da op, det er da meget cool. Og hvad er det her herude, som han har lavet? Det er vist noget, han lige har lavet. Jeg så et thumbnail med det på en af hans videoer. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Men mana pool. Så den giver mana, eller hvordan? Hvad er det her? Petal apple...
Wow, hvad sker der her? Okay, jeg ved ikke helt. Åh, der er også noget derud. Okay, nå, det er i hvert fald hans base. Og jeg tænker, at hvor mange items har han? Vi har rimelig mange items at gøre godt med, har vi ikke? Jo, det er faktisk mega cool. Det er faktisk ikke så mange igen. Jeg tæller lige hurtigt, hvor mange items han har. Okay, jeg ved ikke lige, hvor mange items han cirka... Eller, jeg ved, hvor mange han har cirka, men jeg ved ikke, hvor mange han præcist har. I hvert fald så har han cirka mellem 120 og 160 items. Og jeg tænker, at det vi gør, det er, at vi laver 150 kister. Altså de der små kister, som jeg havde i mit sidste afsnit, hvor jeg ligesom viste dem. Og jeg sagde, at jeg gerne ville prank nogle af dem. Dem laver vi simpelthen, og så fordeler vi alle hans items ud i en kiste per item. Altså hver item får en kiste for sig, og så deler vi dem ud på hele hans base, og så er det simpelthen en prank. Jeg tror det bliver mega godt, og jeg tænker lige at vi laver kisterne. Sådan allesammen, jeg har simpelthen fået craftet en masse mini kister, som I kan se. Og måden man crafter dem her på, det er altså bare ved at, nu skal jeg lige se om jeg kan lave dem om igen. Det er jeg ret sikker på at man kan. Men måden man crafter dem på i hvert fald, det er ved at have en normal kist, og så sætter man vejen, og så laver man sådan nogle her mini kister her. Så en normal kist, det er altså 9 ja, altså nogle her minikister her. Og dem har jeg simpelthen bare lavet en masse af. Så jeg tænker, nu har vi 64 plus 64 plus 25. Og jeg er ret sikker på, at det er rigeligt til at pranke Master Spyplant med at dele alle hans items op i de her kister her. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Det kunne godt jeg tror i hvert fald godt, det kunne tage lidt tid. Men nu tænker jeg bare, at vi går i gang med det, og så må vi se, hvor lang tid det kommer til at tage. Jeg tænker, at jeg starter med at placere alle kisterne ned. De kan faktisk stå oven på hinanden, fandt jeg lige ud af der. Men det tænker jeg ikke, det skal. Jeg tænker bare, at de skal være sådan her inde på hans basis, ind på gulvet. Og så skal de måske være ovenpå eller udenfor, eller et eller andet. Så vi skal bare fylde alle hans items ind i de her kister her, og jeg tror at det bliver mega sjovt. Men allerførst så fylder vi lige hele gulvet op med kisterne, og så går vi simpelthen til selve pranken bagefter. Okay, det var simpelthen alle kisterne. De fylder faktisk ikke så meget igen, men vi skal altså have delt alle hans items op i de her mini kister her. Og jeg tror, nu skal jeg lige hurtigt se den her backpack. Nej, den er ikke fyldt, vi nåede lige at tømme lidt af den. Så jeg tror at det vi gør, det er at jeg bare tager alle hans items. Og det her, det er mine eneste items, bare lige så jeg ikke stjæler noget. Og så tager vi simpelthen alle hans ting og deler ud i de her minikister her. Så vi tager dem, når man kan holde inden. Okay, ja, alright. I hvert fald så tager vi dem bare for en ende af. Så vi tager her et item. Og så fylder vi egentlig bare ud i alle de her minikister her, tænker jeg. Sådan der allesammen. Det tog faktisk kun sådan 5 minutter eller sådan noget at gøre det. Men vi er simpelthen blevet færdige med at fordele alle hans items ud. Prøv at se, den her kiste tom, den her kiste tom. Jeg ved ikke, skal vi også lige tage noget af de her, måske hans kul og hans de ting, han har herinde. Jeg tænkte nok, han havde noget herinde i hvert fald. Jeg ved ikke, har han andet? Der er noget kun i den, det tør jeg altså ikke tage. Jeg tør ikke lige at rode ved noget, som jeg ikke ved, hvad er. Jeg ved ikke, det skal vi nok heller ikke rode ved. I hvert fald så har vi lige nogle lidt ekstra ting her, som jeg lige kan fylde ind i nogle kister, som ikke har noget i. Fordi der er altså nogle kister, som ikke har noget i, og det er der altså ikke lige noget at gøre ved. Det var i hvert fald det. Jeg ved ikke, om vi skulle lave sådan, at der er fyldt helt ud på hele hans gulv, også selvom der ikke er noget i de kister. Det tænker jeg faktisk kunne være rimelig sjovt. Så jeg tror lige, vi tager de ting, som vi har herinde. Og hvad har vi ellers? Var det bare det? Det der, bum. Ja, jeg tror bare, det var det. Og så skal vi lige hurtigt ud og få skaffet noget mere træ. Bare lige sådan, så vi kan... Hov. Okay, den der, den kan vi godt lige fjerne. Sådan, så man bare lige kan komme ind i hvert fald. Men vi hugger lige noget mere træ. Bare lige sådan, så vi kan fylde gulvet ud. Det tænker jeg, det kunne være ret cool lige at få gjort i hvert fald. Sådan, så det ligner, at det er over hele gulvet. Det vil være rimelig nice i hvert fald, så det ikke bare stopper, bare fordi at vi... vi skal ikke virke dovne. Altså, vi er all in på de her pranks her. Det er jo sæson 2, mand. Og jeg er kendt som den, der laver de store pranks. Det er det i hvert fald. Jeg laver også nogle kæmpe pranks. Og derfor så skal vi simpelthen gå all in med de her pranks her. Også selvom det er bare sådan en lille en, som er fyldt hele hans gulv med kister. Altså det skal være all in, og sådan er det. Så vi laver lige hurtigt en masse kister der. Hov, hallo? Kan vi? Nej, jeg har lavet dem. Okay, og så laver vi dem om til normale kister, og så laver vi dem om til små kister. Og jeg ved ikke om 55 det er nok. Det får vi lige hurtigt at se her. Hvis jeg lige gør sådan her og lige fylder det hele ud, så må vi se om det er nok. Det skal jo sådan set også være her bagved. Lad os lige se der og helt her ind til sådan her. Ja, altså jeg synes det er en mega sjov prank. Og jeg håber selvfølgelig også at I kan lide den her. Hvis I har idéer til andre pranks i fremtiden, så må I selvfølgelig gerne skrive det i kommentarfeltet. Jeg vil super gerne høre det. Vi skal lige have noget mere træ, kan jeg godt se på det hele. Jeg tror bare at hvis vi fælder et træ, så må det vel være rigeligt, går jeg ud fra. Så lad os lige fælde et træ mere bare. Jeg kan høre et skelet der er heroppe et eller andet sted. Og jeg er ret sikker på at jeg bliver skudt af det om lidt. Eller så gør jeg ikke. Det kan godt være jeg ikke gør. Men jeg synes bare jeg kan høre det.
Åh, det står lige deroppe. Okay, hej med dig, Haskelet. Bum, væk med dig. Det var et slag. Hold da op. Nå, i hvert fald, så laver vi lige hurtigt de sidste par kister til pranken. Og jeg glæder mig faktisk lidt til at se hans reaktion på det. Jeg håber lidt, at han optager... Åh, det var bare Ellen, der blev AFK. Jeg troede lige, der var en, der loggede ind. Jeg troede faktisk lidt på, at det var Mr. Spider-Man. Det var det heldigvis ikke. Det var det heldigvis ikke. Men jeg glæder mig i hvert fald til at høre om hans reaktion. Lad os prøve at se her. Hvis vi lige sætter... Okay, det er faktisk bare lige de sidste her. Vi skulle slet ikke bruge så meget her. Men vi sætter bare lige de sidste kister. Bum! Og nu kan man selvfølgelig ikke komme ud af den her vej her. Så jeg tænker lige, hvis vi lige smadrer dem der også. Sådan her. Så må det være fint, tænker jeg. Er det ikke meget godt? Så kan man ligesom komme ud og ind. Medmindre at... Hvad er det her for noget glas? Det er bare normalt glas, eller hvad? Okay, jeg smadrer lige den her. Jeg ved ikke, det smadrer nok helt. Ja, det gør det. Sådan der. Bare lige sådan, at man kan gøre sådan her. Og ligesom komme ud på den måde. Det synes jeg er ret fedt. Selvom det ligesom laver lidt af hans base om. Det var ikke helt så godt. De sidste par kister, dem kan vi bare lige smide ind. Åh ja, vi har faktisk nogle flere items, det fik vi fra skelettet. Så jeg smider bare lige hurtigt ind. Fordi, altså, det kan han lige så godt få. Bare lige for, at han tror, at han har flere ting, end han rent faktisk har. Og så lige de sidste ting der. Sådan der. Det var simpelthen pranken på Mr. Spyplan, hvor at vi fyldte alle hans items ud i små minikister på hele hans gulv inde i hans base. Jeg håber at I har nydt den her prank her. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Hvis I er ny på kanalen, så skynd jer ned og abonner. Det kunne være super fedt at have med på kanalen i hvert fald. Og ja, så håber jeg at I kan lide den her prank her. Og at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej.